De bedste iværksættere er dem, der kan tåle at blive smidt af hesten nogle gange og rejse sig op og så op på hesten en gang til. Nøglen til succes, det er fokus. Det er den vigtigste ting og hårdt arbejde. Hvis man drømmer om succesen, så bliver drømmen til en vision. Visionen bliver en plan, og planen bliver til virkelighed, hvis du er dygtig og du er heldig. Lad være med at stoppe, fordi det bliver hårdt eller kedeligt. Bliv ved og ved og ved. Den største udfordring, det er mangel på penge. Der er i Danmark ikke nogen penge til iværksætterne. Prøv at høre, vi lærer ikke noget af succes. Vi lærer kun af fejltagelser. Vi befinder os på et værksted i udkanten af Løgstør. Det er her Nikolaj Adamsen og Mads Severinsen med deres populære møbelfirma Manny Pine holder til. Hej Susanne, det er Nikolaj fra møbelfirmaet Manny Pine. Goddag, forstyrrer jeg? Nå, det er godt. Det var bare lige for at sige, at vi har mulighed for at færdiggøre dit egetræsbord i dag. Bordet skal laves ud af en egetræsstamme, som Nikolaj og Mads sidste uge modtog fra deres savværk. Så de skal en tur igennem høvlen for at blive høvlet ned, så vi får det fine frem i træet. Manny Pines ordreliste er siden firmaets start sidste år bare vokset og vokset. Populariteten skyldes ikke mindst, at man som køber hos Mads og Nikolaj har frit spil over sit produkt. Alt fra længde og bredde til hvilken træsort, der skal bruges, er helt op til kunden. Det er måske lidt mere en intim oplevelse at handle med os, frem for f.eks. at købe det igennem IKEA eller ID-møbler, hvor vi er lidt mindre, og vi har mulighed for at varetage hver enkelt kunde og tage os god tid til at snakke med dem. Men det er ikke kun den intime oplevelse, der gør Manny Pine til noget unikt. Det er også historien om Mads og Nikolaj, to unge mænd på 23 år, som startede det hele som en hobby i forældrenes garage, uden nogen faglig baggrund. Begge er ved at uddanne sig til serviceøkonom, og de er aldrig blevet udladt i at stå med en høvl, oliere et bord eller udvælge det korrekte træ. De gør det bare, og med stor succes. Så ting kan jo komme fra de vildeste steder. Altså, det er jo ofte, man ser, at iværksættervirksomheder er startet af folk, hvor man siger, hvad fanden har de med det at gøre? Men altså, de ved måske ikke så meget om, hvad der kan lade sig gøre og ikke kan lade sig gøre, så lige pludselig får de kreeret noget, som andre troede, man ikke kunne. Og det er jo også noget med smag. Altså, du kan jo sagtens lave et bord, som fra et snedkermæssigt synspunkt er perfekt, men som folk vil flygte skrinet fra. Der er jo tit, vi finder ud af, okay, det går alligevel ikke. Men når så 5 ud af 10 det lykkes, så bliver det altså også, som vi gerne vil have det, og så står vi tilbage med et rigtig, rigtig fedt produkt. Nikolaj og Mads har nu fået høvlet egetræsplankerne ned til den rigtige tykkelse. Så skal vi så have taget kanterne her, altså vi skal afbakke dem med en afbakkerhøvl, for at få, det skal stadig være råt, men ikke så råt. Så det er det, vi mangler i forhold til kanterne, og så skal de pudses, så de bliver helt glatte og bløde, og så skæres til i enderne og have en lige kant her i midten, så de kan klappes helt sammen. Vi er sgu ikke så bange for at bare kaste os ud i noget, og vi har ikke sådan rigtig de der økonomiske bekymringer, som måske større virksomheder har, og så tænker vi ikke så meget i penge, som andre gør måske lige nu, fordi vi vil egentlig bare gerne ud med et fedt produkt. Manny Pine har efterhånden etableret sig som et anerkendt brand i Nordjylland. Det er her, de fleste bestillinger kommer fra, og ordrelisten er nu blevet så lang, at Nikolaj og Mads har været nødt til at ansætte et par folk til at hjælpe med den daglige produktion. Den primære del for os, det er at drive virksomheden og lave det administrative og udvikle nye produkter, og så selve salg og service og bogføring og sådan noget. Og så er det jo derfor, vi har outsourcet den her del med standardproduktionen. For ellers havde vi ikke mulighed for at følge med. Men den voksende popularitet for Manny Pine er samtidig med til at lægge yderligere pres på Nikolaj og Mads' brand. For jo flere bestillinger der kommer, jo mere bliver den gode service og nære oplevelse for kunden udfordret. Det er vigtigt, at sjælen er med, det er vigtigt, at produktionen er i orden, det er vigtigt, at detaljerne er på plads, og så udvikle det stille og roligt, og så leve med det. Det tager nogle år, før der virkelig kommer vind i sejlet. På den måde kan man holde fast i sit brand, sit udtryk og sin kvalitet, og det er jo sindssygt vigtigt, når man opbygger et brand, at man ikke går på kompromis med det. Så tag det roligt. Nu står det her så næsten færdigt. Det er blevet pudset og sat sammen, så nu skal det have en lak, en beskyttende lak, som ikke ændrer på nuancerne, men giver den her beskyttende overflade, så det kan tåle til pletter og slid. Manny Pines udvikling fra hobby til reel virksomhed er noget, som kan ses på produkternes prisskilt. Hvor Nikolaj og Mads i starten lavede borde for at sælge dem for en slik til vennerne, er det nu the real deal. Egetræsbordet, som de arbejder på i dag, koster 18.000 kroner. Så man kaster sig ud i det at være selvstændig, så tager man jo selvfølgelig et ansvar. Altså man er ude og leverer nogle ting til nogle kunder, som forventer at få en god service og nogle produkter eller services, der er i orden. Jamen, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi i starten var lidt bange og i tvivl om, vi kunne
kunne leve op til det, vi laver. Og det tog også sin tid for, at vi selv kom ind i processen og lærte, hvordan tingene skulle gøres. Men jeg vil sige, nu der er vi ved at have styr på det, og synes, vi kommer rigtig godt med, også selvom vi ikke har en decideret uddannelse i det. Nikolaj og Masses store udfordring er nu at få ManiPine ud på det store danske marked, og det er i en møbelbranche, hvor albuerne er mere spidse, end de to nordjyder er vant til. Vi er overrasket over, hvor mange konkurrenter der er, hvor mange der laver lignende produkter som os. Og det er også derfor, vi konstant har fokus på at differentiere os fra dem. Mens lakken tørrer på dagens bestilling, har Nikolaj og Mads en anden opgave hos brugskunstfirmaet Lene Bjerre. Nu skal vi se ind og have shootet nogle fotos af de her taburetter, som skal sendes over til Politikken, avisen Politikken i næste uge. Så det gør vi herinde på Lene Bjerre. På længere sigt vil vi jo sindssygt gerne, at det er en virksomhed, hvor vi har mulighed for at styre, hvordan det hele det skal foregå, og hvor fokus det skal være henne. Fordi der er ikke nogen tvivl om, at vi begge to gerne vil være iværksættere. Vi er selvstændige anlagt, men om det i fremtiden er en stor møbelvirksomhed, det er svært at sige, men der er ikke nogen tvivl om, at vi har en kæmpe interesse inden for det her, så det kunne være rigtig, rigtig fedt om et par år at have en etableret møbelvirksomhed. Man siger sådan som tommelfingerregel, at det tager 7 år, før man er profitabel og tjener gode penge. Altså, så det er 7 års helvede. Og hvis du kigger på rigtig mange af de virksomheder, der er startet inden for de sidste 10 år i Danmark, der siger de jo alle sammen, at det har taget dem 5-6 år, hvor de har slidt og slæbt og ingen penge tjent og levet på ingenting, før de begynder at tjene penge. De behøver ikke drømme om at have store, dyre distributører rundt omkring i verden. Jeg ville udnytte det momentum, de er i øjeblikket, hvor de åbenbart er en lokal succes. Og hvis de er det, så kan de også blive en national succes. Nu har bordet fået lak, og det er tørret, og vi har sat logoet på, ManiPine-logoet. Og så er det faktisk klar til levering. Og så tager vi stålbindene med for sig, for at gøre transporten nemmere, og så vil vi sætte dem på, når vi kommer ud til Susanne i hendes hjem. Men det fede ved det her er jo også, at man har helt sit eget bord. Ja, altså præcis. Der er lige et katalog med en vejledning til, hvordan I skal behandle det. Ja. Og så får I, der er skruer til dem, sætter vi så på, og så er der en lak til næste gang, I skal behandle det. Ej, hold kæft, hvor er det fint. Ej, tusind tak. Og så hurtigt. Ja, det gik hurtigt den her gang. God fornøjelse med det. Det kunne vist ikke blive bedre. Hun er rigtig godt tilfreds, kan man fornemme. Og det passer også. Det er altid fedt at se, når du kan se, at produktet det går rigtig godt ind i det rum, det nu kommer ind i. Og så virker Susanne bare rigtig, rigtig glad for det, vi leverede, så det kunne næsten ikke være bedre.